Hej og velkommen til modding af en vægt, eller fremstilling af en vægt, del 2. Jeg glemte i sidste video at sige, at I selvfølgelig skulle gemme jeres vægt. Der kom så godt nok lige lavet sådan en lille tekst, der ruller henover, så man kan se, at man skal huske. Og det er simpelthen det der save as, og så give den et navn, og jeg har så weight 1100.blender, og så bare save. Jeg har så her åbnet den igen. Og hvis I ikke har set forrige video, så ved I selvfølgelig ikke, så I er nødt til at se del 1. Og her, der er det i hvert fald lige så vigtigt, at I stadigvæk har set, hvordan man installerer Giants i 3D eksporteren, for ellers så kan I simpelthen, der er mange ting, I slet ikke kan have så. Men vi starter her, og nu har vi jo brugt den her, liftarm her, så den skal vi ikke bruge med, så den klikker jeg på, og så trykker jeg på delete, så er den væk. Så vælger jeg min vægt, og skifter over i edit mode, sådan der, og så vælger jeg efterfølgende UV editing, sådan der, og så markerer jeg, jeg kan også trykke på A, så ser det sådan der ud, og nu skal vi jo så lige have lavet et andet image herovre. Så jeg højreklikker herovre. Der. Og så hedder den Unwrap UV Faces, og så Smart UV Project. Og det lader vi være sådan der. Så ser det lige pludselig sådan der ud i stedet for. Så kan vi så lige lave en anden lille sjov ting også. Ja, I kan se, så ligger alle delene her. Og man kan også vælge herover og markere. Og igen, så har man de her flader og så videre. Og man kan også trykke her, så man trykker her, så hvis man vælger noget der, så vælger den det samme derovre. Sådan. Vi vælger de der, der hele der igen, vi trykker A, bum, så vi har valgt det hele. Så her ned under Material trykker vi der, og så den her op, den kalder vi Weight underscore Mat. Vi kan også vælge Weight 1100 modeller, og så Enter. Så har vi givet den et materialenavn. Så herover i venstre side, så trykker vi på Image, og så trykker vi på New. Og den kalder vi bake. Det hedder bage. Og hvorfor det gør det, det ved jeg ikke. Men underscore AO. Størrelsen den sætter jeg til 2048. Trykker dernede. Jeg skal trykke to gange, for at jeg selv kan trykke ind. 2048. Og OK. Så fik vi sådan et, skal vi sige, sort billede. Så i højre side herover, over ved base color herover, der er der sådan en lille prik herude, jeg må trykke på. Nå, skal lige se, om jeg kan få ramt rigtigt. Nej, det var selvfølgelig den herover, det er ikke den herover, det er den med farven på der. Og der vælger man image texture. Hvis jeg kan finde den. Den var der. Under base color hernede, der har vi jo, nu har vi fremstillet et billede herover, så det trykker vi på den der, og så vælger vi det billede der, sådan der. Så laver vi det. Jeg har sådan en liste, hvor jeg ligesom går igennem for at huske i den rigtige rækkefølge og alle de her ting. Og så det er derfor det lige, for at der ikke skal komme nogen skygger på selve vægten, så skal vi have, nu have den delt op i, i stykker her. Og det gør vi godt tilbage her i layout. Sådan der. Og så kan vi vælge wireframe herover, fordi det er faktisk lidt nemmere. Sådan der. Og så tager vi simpelthen, vi trykker der. Og så kan jeg trykke på L,
skal selvfølgelig lige over i edit mode, for ellers så virker det ikke sådan der. Så trykker jeg på L. Det virker ikke. Sådan der. Det virker ikke lige helt efter hensigten, det her, kan jeg se. Hvis man skal trykke på de der prikker der, der nu engang er der. Der. Og der. Det var ikke den. Så trykker man på Ctrl Z, så hopper man ind tilbage. Det er de der prikker, der vi skal trykke på. Sådan der, så har vi valgt den der. Og hvis jeg vil tjekke det, så kan jeg trykke på G. Og så kan jeg tage den væk, og så flytter det hele med. Man kan se, hullet det flytter ikke med. Så der skal vi lige ind og have valgt. Det kan godt blive lidt tricky, så det kan godt være, at vi skulle tage den anden her først. Vi tager den der først. Vi skal lige huske enderne. Sådan der. Så har vi hele den med. Og den flytter jeg så ud. Og det vil så sige, at jeg tager og siger G og Y. Og så rykker jeg ud her, og så skriver jeg bare minus 1. Eller 0,5. Vi kan starte. Vi starter med minus 1. Minus 1. Enter. Så har vi rykket den ud. Så fortsætter vi med den næste her. Jeg trykker bare et eller andet vilkårligt sted, fordi ellers så har jeg fat i den der igen. Et vilkårligt sted, så her, og så L. Jeg skal hele tiden være i nærheden af de prikker der, for ellers vælger jeg simpelthen ikke det der. Det er rigtigt. Så nu har jeg den der, så kan jeg trykke på G for lige at escape. Og så trykker jeg på, skal vi se engang, G og Y. Så 1, eller minus 1,5. Nu har jeg lige glemt at få sat den her til, så I kan se, hvad jeg laver, så den tænder vi lige for. Sådan der, så kommer den her ned, så kan I følge med nu igen. Så der, jeg har markeret den der, så skal jeg lige tilbage her. Og nu skal jeg lige være sikker på, at jeg ikke er kommet til at gøre et eller andet galt med den her. Det er ikke. Det er godt. Vi går herover. Trykker på L. Trykker på kommaet for lige at komme tæt på igen. L. L. Dæk. Dæk. Der. Og så G. Y. Minus 1,5. Enter. Så er det rykket derud. Det var faktisk ikke nok. Så vi skal faktisk G. Y. Minus 0,5. Sådan der. Så har vi rykket alt det der derud. Så skal vi faktisk have fat i det andet hår på den anden side. Og der kan man selvfølgelig gøre det, at vi siger først, så tager vi kolerne. L. G. Y. 0,5. Og nu skal jeg på spørgsmålet. Nu har jeg jo markeret den derovre, så nu går det galt. Jeg er nødt til at trykke på escape. Og escape. Og så trykker jeg der. Så går jeg herned og så siger L. G. Y. 0,5. Enter. Husk at trykke. Over tager den næste. L, G, Y, 1, Enter, trykker tilfældigt sted, den der, G, Y, 1,5, Enter, trykker tilfældigt sted, så skal vi have den der, L, L, det var ikke den der, så er det Shift, L for at fjerne den igen, sådan der, så tror jeg faktisk, vi har det hele. Vi tager G, når der er test der, ja. G, Y, 2, Enter. Så tager vi den næste, L. Jeg tror, I har forstået, hvad jeg mener med det her. G, Y, 2,5. Punktum er det faktisk, det ikke kommer jo. Tryk et tilfældigt sted. L, og så kan jeg komme ad igen, så vi tager over, og G, Y, 3, Enter, trykker til fælles sted, L, L, og L, G, Y, 3,5, Enter, og de rykker bare derud af, kan I se, trykker til fælles sted, så mangler vi sidst 2,
dyk, dyk. L. Oh, det var ikke godt det der, så shift L. Det var det ikke, så Ctrl Y i stedet for. Shift L, det er den der, vi skal have fat i. Så det G, Y, 4, Enter. Var det ikke rigtigt? Jo. Tryk et tilfældigt sted. Og så er det L igen. Der. Der. Og der. G, Y, 4,5. Enter. Så har vi rykket hele skidtemøget ud. Så skal der bages. Og det gør vi ved, at vi først, vi tjekker lige hernede først, UV Maps. Der er en der. Det er så fint. Så trykker vi her op på det lille, ja, render properties, men det ligner snart et lille fjernsyn. Den trykker vi på. Og så her under render engine, trykker vi på cycles. Det var ikke den. Men det skal den her stå på alligevel. Og så herned under bake. Sådan der. Så vælger vi hernede, der skal den stå på den der ambient occlusion, tror jeg nok det hedder i hvert fald. Og nu skal jeg lige se en gang. Image texture clear image. Ja. Så trykker vi på bake. Der har vi ikke valgt noget. Nej, vi skal trykke på A, og vi skal have valgt det hele, og så bake. Nå. Jeg tror godt, jeg ved hvorfor. Vi skal stå i object mode. Sådan der. Så kører den hernede, kan I se. Det var så en af de der små fejl, jeg lige havde snedet sig ind. Men jeg kan se, at den kører derud, og den hastighed, den her, den kører med, det afhænger selvfølgelig af jeres PC. Det går rimeligt det her, så trykker vi på UV Editing igen, og så kan I se, at det hele er blevet hvidt herovre. Vi skifter tilbage til Object Mode. Sådan der. Og så skal vi have gemt det billede her, og det gør vi herop. Skal vi se, hvor en det er. Det er der. Nej, det var open. Det er heller ikke den. Så er det her. Det var det heller ikke. Hvor fanden er det så hen? Er den der? Ja! Yeah. Save as. Og ind i min map. Vores vægtmappe. Og den skal gemmes som bake AOPNG, save image, bummelum. Sådan. Så vælger vi herop new image. Det var ikke den der. Eller den der, og den der. Det er den der op. New image, og den kalder vi så where underscore mask. Og det skal stå sådan der. OK. Så bliver den sort igen. Så skifter vi. Skal vi se en gang. Så skal vi herover på base color igen. Den herover. Og vi skal have valgt where mask. Nu skal vi så. Vi har valgt det nye billede herover, og nu skal vi så have lavet, hvad skal man kalde det? Vi skal have lavet, at det er, vi skal have lavet det, der hedder wear, altså slitage på den her vægt. Og nu skal vi have, skal jeg se engang, gå over i edit mode, den var der. Og så
Så skal vi bagefter gå over i Texture Paint. Sådan der. Og så har vi sådan en hvad hedder den her? Ja, hvad skal vi kalde det? En pensel. Og radiusen her, den sætter jeg ned. Den sætter jeg ned til 10. Og sådan der. Og styrken, den sætter jeg ned til 0,2. Og så enter. Så kan jeg begynde at male med den her forskellige steder, for ligesom at lave noget slitage. Og ja, tegner bare her. Og det kan I se, at det begynder at ske noget herovre. Jeg tager det næste objekt her rundt i herude. Den ved kanten her. Næste, samme. Og det bestemmer I selv, hvor meget I vil gøre ud af det her. Der. Det er sådan lidt tilfældigt, hvad jeg maler lige nu. Men jeg tænker, det skal være der, hvor der ligesom er nogen. Noget, der kan slide på. Og det kræver selvfølgelig lidt noget træning. Jeg er også rimelig ny til det her endnu. Så det er ikke noget, jeg er ekspert i på nogen måder. Men jeg tænker, vi prøver at spare frem her og male lidt her. Så har vi selve klodsen her. Den vil jeg også godt lige have lavet lidt på. Det kan godt være svært at lave sådan, så det ser rigtig godt ud. Men vi prøver os bare frem, og så må det se ud, som det gør et eller andet sted. Det tager selvfølgelig lidt tid, jo mere omhyggelig man er, jo bedre kan man egentlig måske få det til at se ud i sidste ende, ikke? Altså alt det her, det kommer selvfølgelig heller ikke frem på én gang. Og så kan vi selvfølgelig gøre styrken mindre endnu. Sådan der. Og så kan vi lave sådan lidt rundt omkring, og vi kan også gøre den her større, og så lave sådan lidt større overflader. Hvad vi nu lige synes. Og det prøver man så bare frem med stille og roligt, og så på et eller andet tidspunkt, så synes man bare, at nu har man sgu ramt den lige i enden, eller hvad man nu vil kalde det. Så den her til 0,2 igen. Det nåede jeg ikke. 0,2. Enter. Jeg mangler lige noget hernede, kan jeg se. Hvis man sådan lige får kigget lidt på nogle af de der mods, der er inde i Giants i forvejen. Jamen, så med tiden, så finder man jo ud af, hvor de der ting og sager, det skal være henad. Jeg ved ikke, om hvordan de gør, når de der de rigtige professionelle, hvad skal man sige, modder, de er selvfølgelig i gang. Men vi prøver med det her. Og så igen, så går vi over herover. Image. Og save as, og så kalder vi den jo wear mask png, save as, bummelum. Og så skal vi have lavet en dirt mask også. Og der har jeg et link til den her dirt pensel, som vi skal have ind. Men vi har gemt billedet, og så skal vi have, vi skal have lavet et nyt, så vi new image heroppe igen, den der, og så kalder vi den dirt, underscore mask, enter, ok, så bliver billedet igen sort, så skal vi lige have over under material, og så skal vi selvfølgelig lige have valgt den i stedet for, og det gør vi der, og så dirt mask, og så bliver den
ja, sort. Endnu en gang. Og så skal vi op under Texture Properties, og det er, skal vi se en gang. Jeg kan ikke huske, hvorfor en det er. Det er den der. Så kan jeg huske, er det ikke det? Nej, det er det ikke. Nå, men den er jo selvfølgelig her nedenunder. Der, og så trykker vi på New. Og ja, vi kan kalde den Dirt Pencil, hvis I har lyst til det. Og så skal vi lige open den var der. Og så har jeg her. Der har jeg downloadet. Ligger under overførsel. Jeg skal nok lægge et link i beskrivelsen til den. Downloads. Dirt Pencil, Open Image, og så kommer den der frem. Sådan. Og så kan vi selvfølgelig sætte en radius herop. Noget større. Vi sætter den til 105. Og styrken til, ja, til det samme. Eller vi skal jo lige... Vi skal lige åbne den. Så kører vi lige en gang her. Så har vi åbnet den. Og så kan vi jo så... begynde at køre noget skidt på her. Afhængig af hvordan I nu synes det skal se ud. Jeg kan også zoome lidt længere ind på sådan der. Og ud. Her er den for bare. Jeg ved ikke lige hvordan man skal lave det 100%, så det. Men man kan selvfølgelig også køre den ned i størrelse her, og så gøre det ekstra beskidt her i sider i enderne her. Det ville nok være mest logisk, at det var sådan noget, man gjorde. Men der tilføjer vi bare en masse skidt. Så kan man få sådan en streg hen over der også. Og så igen på de forskellige... Man får bare lidt dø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 d
Og jo længere væk man er, jo et eller andet mere spredt kan det egentlig også blive, ikke? Sådan der, så mangler vi lige det her om bagved. Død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 
Vi kan se, at det ændrer sig heroppe hele tiden. Sådan. Og man kan også køre styrken en lille smule op måske. Og så radiusen lidt ned. Sådan der. Og så virkelig give den gas. Måske lige lidt nok. Så er det vist godt. Så skal vi igen. Save as. Trykker her på image. Save as. Dirt mask PNG. Save as. Bum bum. Så har vi så de tre billeder, vi skal bruge. Så jeg går tilbage i layout og i normal modus her, og så trykker jeg lige på save as. Og jeg gemmer bare oven i den anden. Fordi nu skal vi i gang med noget andet. Nu skal vi have et program i gang, der hedder GIMP. Og lægger også et link i beskrivelsen til, hvordan vi gør det. Og nu er alle de her, de er gemt i vores vægt herinde. Vi gør sådan der. Og så kan vi lige sige vis. Store ikoner. Og der har vi vores AO, vi har vores dirt, og vi har vores wear. Så åbner jeg GIMP. Jeg går bare herned en gang og GIMP. Vi har installeret det. Sådan. Det her, det trækker lige over på den skærm her ved siden af. Så trækker vi vores wear mask ind først. Sådan der. Den kommer ikke ind. Vi går sådan der så. Så højreklikker vi her, og så tilføjer nyt lag.
OK, og det er samme størrelse som den anden, så skal det nedenunder den der. Og så skal vi herover på farverne vælge, og der vælger vi rød. Og hvis nu I ikke har de farver her, så kan I lave dem herop. OK, så vælger vi farve her, og så farver jeg den der. Så vælger jeg at gå op på det øverste billede, og så tilstand her, der vælger jeg multiplicere. Sådan der. Så har jeg gjort det. Så skal jeg have den næste, og det er Bake AO. Den trækker jeg så også bare ind her. Nu kan jeg godt nøjes med at trække dem ind herover. Nu behøver jeg ikke at trække dem ind herover. Højreklik, tilføj nyt lag. Og så stiller jeg det lag nedenunder den der. Og det skal jeg selvfølgelig heroppe vælge en farve, og det skal være grønt. Det farver vi. Stiller dem op på den der op. Og igen, multiplicere. Så har vi den. Der. Højreklikker. Nej, ikke noget som helst. Multiplicere. Nu kan vi prøve at gøre sådan der. Jeg kan I se, der skete noget med det der også. Sådan. Og så trækker jeg den sidste ind, og det er dirtmasken. Højreklikker og tilføjer nyt lag. Sådan, og trækker den nedenunder den også. Og så går jeg herover farver, og så vælger jeg blå. OK. Stadigvæk på den der farve ting. Farver. Trykker på den øverste. Normal tilstand. Multiplicere. Så kan jeg jo gøre sådan her. Så kan vi se den. Så kan vi gøre sådan der. Så kan vi se den der. Og sådan der. Jeg blander helt skidtet ind. Igen. Og nu har vi jo 6 billeder. Og de 6 billeder, dem skal vi selvfølgelig alle sammen have. Hvad skal vi kalde det? Sat sammen til et billede. Og jeg vælger det øverste. Så vælger jeg højreklikker for en nedad. Så vælger jeg den næste. Bake AO. Højreklikker for en nedad. Vælger dirtmasken. Højreklikker for en nedad. Så har jeg kun 3 billeder tilbage. Så skal jeg vælge det øverste. Og så skal jeg modusen her, tilstand, den vælger jeg til sammenlægning. Sådan der. Og så højreklikker jeg og får en nedad. Vælger jeg den der, op til den der op, sammenlægning. Højreklikker på den, får en nedad. Så har jeg et billede tilbage. GIMP kan ikke gemme i DDS-format. Så der skal vi bruge paint.net, og jeg vælger først den her op markeringsværktøjet herop, så markerer jeg alt det her, og jeg klikker. Rediger, så må der stå noget, der hedder kopier, så åbner jeg paint.net, den har jeg der, og så højreklikker jeg her. Og trykker på ret, sæt ind, og så spørger den med lærredstørrelsen, altså ud i lærredstørrelsen, ja tak, så er det den størrelse, det skal være. Og så går jeg over, så siger jeg gem som, finder min folder, det er ikke den der, men den ligger tæt på, den hedder 1100 der, og så kalder jeg den weight. LV100_specular. Så skal jeg lige vælge DDS selvfølgelig. Sådan. Det var ikke DDS det der. Sådan der. Og så spørger den om noget her. Den skal bare stå til DXT1 og generere MIP maps eller MIP maps. OK. Så har vi faktisk lavet vores specular tekstur. Så nu kan vi lukke de to programmer her. Kan se ændringer, og hvis jeg tager lige mappen frem her, så kan jeg se min specular, den ligger her. Så det er perfekt. Så skal vi tilbage i Blender. For nu skal vi have lavet det der hedder et normal map. Så UV editing.
Der har vi et billede herover. Det skal vi have væk. Vi skal have det der væk. Væk med den der. Og det billede herover, det skal vi også have væk. Sådan der. Så skal vi have valgt herover på shading, viewport shading, den skal stå på render, display, render, preview, og så bliver den pink. Så skal vi have valgt shading herop. Sådan. Og hvis vi har den her image texture hernede, nu er der ikke noget billede på derovre. Prøv lige at hoppe tilbage igen. Og UV editing. Så vælger vi lige det hele der en gang, og så går vi over den der shading. Der er stadigvæk ikke noget billede derovre, det er også fint nok. Så fjerner vi den her image texture, den trykker jeg på og højreklikker, og så delete. Så stiller jeg mig ind et eller andet sted, og trykker på shift A. Og så vil jeg søge, og så søger jeg på bevel. Sådan der, den vælger jeg. Den sætter jeg bare et eller andet sted her. Samples skal stå på 4, og radiusen, det er sådan lidt, hvad I nu har lyst til, og den skal stå på 0,003. Så skal man, hvad hedder det, forbinde de her to. Sådan. Så herover i image texture, der vælger vi nyt billede der. Og den kalder vi normal underscore map. Og den bærer vi så i 4096 gange 4096. Alfa, den fjerner vi. Og de andre, de skal heller ikke være der. Og så trykker vi på OK. Og så skal vi have valgt, hvor var det nu henne? Skal jeg lige se en gang, det er herovre eller andet sted. Og nu skal jeg lige finde det. Ja, vent et øjeblik, så skal jeg lige have fundet ud af, hvor det er hen. Yes! Jeg har lige valgt herop, og når man er gået over i den her, så trykker vi på den her hen, render, og så kan I også se her, kanterne de bliver rundet en lille smule af med det her bevel. Og det er det, vi kan justere på den her, hvor meget, eller hvor lidt, 0.003. Nå, skal lige have trykket der. 0.003, sådan der. Vi stiller os herud, og så højreklikker vi her, eller det gør vi ikke, vi trykker Shift A, og så vælger vi Shift A herud, og så vælger vi, skal vi engang, gjorde den ikke. Texture, og så image texture her. Sætter den der, og så skal vi selvfølgelig have valgt vores normal map. Den er der. Og linear, flat, repeat, generated og sRGB. Sådan. Så går vi op under, skal vi se en gang, den har vi der, bake, altså op under, jeg kalder den fjernsyn, den der, jeg ved faktisk ikke, hvad den hedder. Render properties, og så ind under bake, og så skal den stå til, skal vi se en gang, vælge normal, den skal stå på den der. Og så skal vi lige tjekke, at der ikke er noget under modify her, det er det heller ikke.
Nu er vi tilbage på den der igen. Og så skal vi sådan set bare trykke på bag. Så går den i gang hernede. Og alt afhængig igen af, hvor hurtig jeres PC den er. Så, hvad hedder det? Så tager det mere eller mindre tid. Men jeg kan altså lige bruge tiden her til at sige, der kommer den sidste video efter den her, hvordan vi får den in-game. Og ja. Vi venter bare på, at den bliver færdig. Så er den blevet færdig. Og så skal vi have den gemt. Og herovre under, der kan I lige se, der er sådan en lille pil ud der. Og der er sådan nogle tools, og så trykker man på image. Og så trykker vi på save. Og så gemmer den som PNG, for den kan jo igen heller ikke gemme som DDS, så vi save as. Bum. Så åbner jeg Paint. Og open. Open. Normal map PNG. Den lægger sig der. Så går jeg herover og siger gem som DDS. Normal map. Vi kan også bare kalde den weight 1100 underscoret normal, og så enter, gem, dxt1, ok. Så er den gemt, så lukker vi den, og så har vi vores folder med 1100, så har vi en png-fil der. Og den skal vi ikke bruge mere, så den sletter vi. Sådan. Nu er alle materialerne eller lavet til vores vægt. Vi skifter tilbage til den der igen. Vi skifter tilbage til layout. Og så skal vi bare have flyttet alle de her ting tilbage. Og det er også faktisk, det er faktisk den nemmeste måde at gøre det på, det er faktisk i wireframe. Så vi trykker på wireframe der, hvis vi har material der, bare for god undskyld. Så skal vi over i edit mode. Så klikker jeg et eller andet sted her, og så starter jeg med den der. Så kan man bare markere det hele, så grab, så har vi færdig den der. Så kan jeg så igen G og Y, og så minus 1, eller 1. Ja, en. Hvorfor kan den ikke det? Nå. Nå. Det var da sjovt, at den skal det. Det var da sjovt, at den skal skrive minus foran. Det forstår jeg ikke lige helt. Men hvis jeg nu gør sådan der, det kan vi ikke. Nå. Grab y 1. Der er et eller andet galt der. Sådan der. G y 1. Enter. Tryk et andet sted. Så gør vi sådan der. GY 1.5. Sådan der. GY 2. Bum. Og så er det ellers bare derude her, kan I se. Tryk et andet sted. Markerer den der. GY minus 0.5. GY 1. Eller minus 1. Sådan der. Den der op, GY minus 1.5. GY minus 2. GY minus 2.5. GY minus 3. GY minus 3.5.
GY minus 4 og GY minus 4,5. Bum! Tilbage i solid mode herop. Så har vi samlet vægten igen. Så mangler vi en sidste ting. Og det er det her material. Hvor skal det høre til henne, de forskellige ting? Hvilket, altså, jeg kunne jo godt tænke mig, at den der, den er kromfarvet, og at kuglerne eventuelt også er kromfarvet. Så det skal vi have gjort. Vi skal have valgt vores UV igen. Vi trykker her også, og trykker på A for at vælge det hele. Og så ligger det hele her. Og der ligger der inde ved Giants, inde ved, hvor I downloader Giants Editor, der ligger der nogle ting, som I kan bruge. Jeg skal se, om jeg ikke kan huske at få linket med til material her. Nu skal jeg lige se, hvor nu jeg har lagt det henne. Jeg mener, det ligger under min mods ting. Ja, nej. Programmer scripts, og så ligger der en, der hedder, skal jeg se en gang. Er den ikke med herinde? Nej, det tror jeg ikke. Så skal vi lige tilbage til 19. Fordi det er faktisk det samme. Der er bare kommet nogle flere materialer med. Den er her. Material system. Jeg lukker lige den her. Den nye, den ser så nok lidt anderledes ud. Men den firkant, vi har her, det er den her. Det er 0. Og det vil sige painted metal. Det vil sige, hvis jeg rykker den over herover, så kommer den over i painted plastic. Men så har jeg også color material hernede. Og der har jeg fra color material 1, eller fra 0 og til 7. Det vil sige, der er 8 forskellige farver, jeg kan vælge. Og det kan jeg gøre sådan, at så vil sige, hvis jeg flytter den i, altså selve klodsen ned i 0, og for eksempel kuglerne og den der split over i 2, så kan jeg selv gå ind og sige, hvorfor nogle farver der skal være, om det skal være kromfarver eller det, whatever. Og du kan også dele dem ind i flere, hvis du vil det. Men jeg skal bare lægge dem i en eller. Og man kan også vælge at lægge det hele den bare over i, at det skal være krom. Men hvis nu jeg synes, at farverne skulle være lidt anderledes, så ja. Så det gør jeg herop, og material editor, den er der. Så har vi den her. Og så igen, så skal jeg have valgt. Vi skal lige ud af den der, og skal derover den der. Og så skal jeg have valgt herover. Den der, og enden af den, og den der, og der kan det selvfølgelig også være en fordel at gå over i wireframe mode. Så har jeg valgt alt det, som jeg gerne vil have, skal være krom, eller en bestemt farve selvfølgelig. Så markerer jeg alt det her, og så går jeg ned og ruller her, ned i bunden. Så siger jeg, at det er color material 1. Så rykker det herover. Kan I se. Så klikker jeg herover igen. Og så trykker jeg på L på hele klodsen her. Jeg kan også vælge at trykke på A. Fordi så får jeg alt frem herover, kan I se. Alt det, der ligger derinde, det er det der painted metal eller plastik. Og de andre, de ligger over i color material 1. Så jeg så bare markerer alle dem her. Og så siger jeg, at det skal ligge i color material 0. Dyt. Det vil den ikke. Hvorfor vil den så ikke det? Selected vertices are not within single integer, eller et eller andet mærkeligt, som jeg ikke forstår en skid af. Nå. Hvis vi så markerer det hele, og så siger, at det skal ligge der, hvad gør den så? Det gør den stadigvæk. Så rykker vi den der derover. Det kan vi godt. Hvorfor fanden kan jeg så ikke rykke dem derop? Ha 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 ha.
Det var da underligt, at den ikke ville være med til det. Så prøver vi at sætte den over på her, paint til plastik, bare for sjov. Det vil den heller ikke. Det var godt nok skørt. Men den anden hernede kan vi godt flytte. Det forstår jeg ikke lige helt, men det skal jeg nok heller ikke. Nå, det er i hvert fald det, der er meningen. Nu prøver jeg lige at... Nå, jamen, jeg tror, jeg har fundet en løsning langt om længe. Jeg starter lige lidt forfra her med at vælge de her kugler. Og den her om. Og den anden der. Og den der. Og så trykker jeg lige på G for at lige se, om det hele er filmet. Det gør det. Og så går jeg herover i Material. Vælger alle dem der. Kører ned i bunden. Og så siger de, at de skal ligge på Color Material 1. Sådan der. Så vælger jeg lige det hele her engang, og så vælger jeg alt her. Og så siger jeg Color Material 0, og det vil den ikke. Og jeg har så fundet ud af det, at den her, det er galt med. Så den må jeg jo flytte manuelt. Så jeg markerer alt det andet her. Sådan der, og så siger jeg, at det skal ligge på 0. Og så den der. Og det er fordi, den af en eller anden årsag ligger udenfor her, så det kan lige så godt være, at I støder ind i det. Tænk tæt, men der tænker jeg, okay, det behøver I ikke at få at vide. Men hvis I nu løber ind i samme problem, så vil det jo være rart. Så heroppe under Image, der står der nogle X, Y positioner her, og der står der for eksempel 0, 1, 47. Og det, hvis vi vil flytte den her ud, så kunne jeg gøre sådan her. Og så sætte et tal foran. Så rykker den derhen. Så ligger den over i den rigtige rubrik. Men det er ikke det, jeg vil. Jeg skal have fat i den der, så jeg sætter 0 ind igen. Enter. Jeg skal så rykke den derned. Og der er så også en til forskel. Det vil sige, så skal jeg skrive minus 0.250. Enter. Så ligger den dernede, som den skal. Så nu har jeg bare tvunget den derned. Så nu ligger de, hvor de skal. Under de forskellige materialer, de skal. Så nu er det kun tilbage, og så og vi skal gemme, og det vil sige, at vi går over på Layout. Og så trykker jeg selvfølgelig her op først og fremmest på gem, som jeg glemte i første video. Husk altid at gemme, og den gemmer så i Blender. Det vil sige, hvis nu der er en eller anden ændring, hvis nu det der med teksturen, det ikke viser sig, ikke dur, så kan vi altid gå ind og åbne igen. Det næste der, så skal det eksporteres. Og det kan man gøre på to måder. Export. Ja. Som FBX, eller du kan gøre det her i Giants, og så som i3D. Men i den video, jeg har set, der eksporterer de den som FBX-fil, så det er det, vi gør. Eller også, så er det herovre. Så jeg trykker her på File, og så Export, FBX. Ah, det var den forkerte. Export, FBX. Sådan der, og den hedder Weight 1100, og den ligger ind i en map der, Export. Ganske kort øjeblik. Så inden vi hopper videre, så tjekker vi det selvfølgelig lige, at vi også kan åbne den. Der jeg skulle gerne lægge en FBX-fil herinde, den ligger der. Så det vil sige, at jeg åbner mit Giants Editor. Import, og der står den med også FBX, og så finder jeg min vægt, dyk, halleluja, så har jeg min vægt herinde. I næste video lægger vi teksturerne på, lægger kollisioner ind, og alle de der fine ting, så vi kan få den ind i vores spil. Jeg håber, I kan bruge videoen til noget. Hvis der er nogle spørgsmål, kom ind på Discorden.
og skriv spørgsmålet så specifikt som I hovedet kan. Det er nok det bedste bud, der er. Ellers er det ikke andet at sige tusind tak, fordi I har set med. Vi ses i det næste. Hej med jer.